ombligo. Vente con esta. Rester efter gårdsdagens festmåltid. Kartoffelsuppe og bacon. Så i hvert fald bare sove ud. Så har vi fået noget dejligt morgenmad. Havregrød, det var fandme godt, drenge. Det var fandme godt. Ja, det var det meninger. Og kaffe, det var sækken godt. Ja, det var fandme godt. Det var godt. Ja, så nu kører vi ud og står på ski, men vi har ikke lige fået vores morgenpils endnu, så vi er sådan lidt... Vi ved ikke helt, om det kommer til at gå. Nej, så men det, jeg vil nok have nødt til at lade være nu her, hvor vi skal... Når i første dag, så... Så har vi sgu sprunget et dæk 200 meter fra vores hus. Vi ved sgu ikke lige hvorfor. Det ser satme ikke særlig godt ud. Så har vi sgu fået dækket af og så videre der. Så den er ikke meget værd mere. Det er ikke engang fået en bitte bajer på den længere nu. Nej, men der står bare en der. Hov! Nej! Er du til mig, lille ven? Det tror jeg vist nok, du er. Bo. Det er Karl Johan. Det er Ib. Det er Svend. Og så i går, så var vi ude og købe ind til igen, vi skulle købe pølsebrød, eller hvad hedder det? Pap-tallerkener. Ja. Så kan vi kaffefilter, fordi jeg godt kan lide kaffe, og så bruger vi sgu dem som tallerkener i stedet for. Jeg synes, at det er sgu meget opfindsomt. Så, Det er også fint, som holder til pølserne. ja, det er altså, så har man både holder og en tallerken. Det er det. Det er faktisk helt smart, ja. Det koster fandme kun 10 kroner. Jeg kan faktisk fryse tæerne lidt. Gå rundt i de her Ja, ved du hvad? men du har også klipklapper på. Så klipklapper. Med lidt sne på. Ej, fuck, du er et svin, du er. Ja, alligevel. Kæmpe idiot. Ja, det er ikke Ib, du skal lade være med det der. Undskyld. Inde på værkstedet, så skal man fandme... så skal man sgu ikke kaste med sne. Nej, det er værkstedshumor. Så kommer mester, og så smadrer han der fandme. Ja, ja. Fandme lige... Så skylder du 100 der bare. Til julefrokosten, der var jeg nok lige lidt sammen med hans kone der. Nå, for fanden da. Nå, Britt, eller hvad? Ja, Britt, Ja. ja. Bare kan vi betone. Hej. Så jeg skal lige tage brænde på. Så skal jeg nemlig have pølser. Det bliver jo nok dejligt. Store, saftige pølser, det glæder vi os til. Men det eneste vi mangler, ikke? Og hvad er det? Svenske flikker og bajer. Ja. Mest det sidste. Ja, det er faktisk rigtigt. Hvad har du at sige, Christian? Jeg synes bare, det er fedt vejr. Ja, det er så. Og det er lækker sne Og gode pister. Det er dejligt.
We let bygones be bygones. September's long. We light a candle and wait for dawn. Nights under the trees. Sådan noget skal jeg. Det kan jeg fandme godt lide, jeg kan, men det er godt nok nogle lave alkoholprocenter, de har. Without a word, we share our little secrets. I think we are. Together we're stereo. So let's do it like it's stereo. Together we're stereo. Jävla danskar. Say goodbye to your friends, say goodbye to your family. I'm gonna lock that door behind me and kick down what's in front of me. Oh, I had some time to think. Den er i gang. Hej, jeg er berømt. Du er heldig, du har fået et interview med mig. Det jeg lige har været ude for nu, det er, at det sneer helt vildt meget. Og vi er ude at fiske på en sø, og vi er ved at dø helt vildt. Vi har allerede en død mand der, han er sgu frosset ihjel. Og så er han på snus. Og så skulle jeg skide helt vildt. Og så sker der sgu det, at jeg siger til Asger, Asger, kan man godt nok lave pølser? Så siger jeg, må jeg godt gøre det på et hul i isen? Så siger jeg, nej, det må du ikke. Så siger jeg, hvorfor ikke det? Så siger han, det er fordi, så bliver de sure på os. Det er ok. Jeg går ind og så laver det på jorden. Så tænker jeg så, hov, der er jo ikke nogen blade. Gud fri mig vel, hvad skal jeg så gøre? Og så tør jeg sgu røre med sne. Det var fandme koldt.